så alle sammen? Okay, hvad så alle sammen, og velkommen til den her video, hvor mig og min fætter, vi skal lave en Q&A. Speedboat. Første spørgsmål, det kommer fra Juliane.ravn, og det er, hvad er det mest fucked up, I har lavet sammen? Lavet en speedboat sammen. Vi hoppede på trampolin. Lavet parkour. Sport. Jeg tror, du skal svare. Næste spørgsmål, det kommer fra August Østenfeldt. Hvorfor laver jeg så forbandet mange damer? Det gør du ikke. Nej. August han er sådan en typen, der tror, han laver mange damer. Og det gør jeg jo, kan man sige. Du ser jo ikke så meget, der kan noget. Jeg er ikke noget kommet med. Noget vildt i dit liv, jo.